Ingen far og ingen krig kunne herske i vort land. Men drømmen brast, jeg så med skrig, at nøden er stor og sand. Nu vågner den klare morgen. My mother told me, someday I will die. Galleys with good oars sail to distant shores. Stand up on the prow, noble bark I steer. Steady course to the havens, you may foeman, you may foeman. When the cold wind is calling and the sky is clear and bright, misty mountains sing and beckon me out into the light. I will ride, I will fly, chase the wind and touch the sky. I will fly, chase the wind and touch the sky. Na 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 na. Lige præcis. Og har man først sagt druk, så må man jo også sige vise. Ja, det er klart. Du, Harald, skulle vi ikke tage den der gamle drukvise, vi lærte på vores første studietogt til Rom? Det var en god tur. Ja, var det ikke det? Var det ikke dengang Torben Træhjelm, han blev så plørefuld, han faldt ned ad den spanske trappe? Var det ikke før han hed Træhjelm? Ja, jeg tror, det var dengang, han blev til Træhjelm. Han blev til Træhjelm, ja, selvfølgelig. Revenge, revenge time mod jeres klar. Revenge time mod jeres klar. See the flores rise. For in this world I am bound to ride the northern ocean. Perhaps I'll die upon this moon. Perhaps you'll die upon this road. Through wars, death and despair. She is the constant. We who don't care. And you wonder, will I leave her? But how? I cry. How can I leave her? Where must I start? Let man's petty nations tear themselves apart. My land's only borders lie around my heart. Som ikke har lyst til at banke ham, den mystiske mand med brillerne på. Lyst, Hans. Prøv at se på de briller. Selvfølgelig har jeg lyst. Jeg kan bare ikke. Det er jeg skabt til, Hans, ikke? Se de muller her. Jo, de er der da. Jeg mener bare, du kan da så mange andre ting også. Kan jeg det ikke? Det kan du da i hvert fald. Du kan da synge, ja, og du kan spille guitar, ja, og du... Ja. Og du kan sy. Harald er mega god til at sy. Det er ham, der har syet den her trøje til mig. Den er jeg mega glad for. Det er en kofte med fransk snit, Hans. Det vidste jeg for eksempel ikke. Sige. Men den er fed nok. Lidt varm i det her vejr. Men altså... Ja. Altså, hvis du vil have en med korte ærmer, så siger du bare til, så laver jeg den. Nej, det er Emilie, jeg vil gerne. Jeg gør det gerne for dig, Hans, hvis du har brug for en. Det eneste, jeg prøver på at sige, Harald, det er... Tror du ikke, det er værd at være på tide, at vi bare sejler hjem? Hjem? Ja. Til lejre? Hjem til lejre og sidder rundt om bålet og fortæller historier og synger sange og sådan nogle ting. Ved du hvad, Hans? Det er faktisk meget hyggeligt. Ja. Ved du hvad, når jeg tænker på lejre, så får jeg sådan ondt herinde. Ind i brystet? Ja, sådan her, tror du. Okay. Tror du, jeg er syg eller et eller andet? Ved du hvad, jeg tror? Jeg tror måske, det er en følelse, du kan mærke, Harald. En følelse? Ja, en følelse. Jeg tror måske, jeg føler, at jeg savner mine børn lidt. Ja. Okay. Jeg savner også min kone. Ja.
Det gør jeg også. Okay, så... Kast det drunker i den finger nu igen, Hansen. Ikke nej, det går ikke bare lige over sig selv, Hans ven. Okay, så tror jeg, vi er over den smerte. Så kommer jeg. Yes, du filmer mig også, det er spændende. Jeg kan sgu ikke, Hans. Pis! Hvad er det med mig? Er det fuldmåne eller et eller andet? Ja, det er også dig, Anders. Du sejler så pisse dårligt, at jeg bliver helt søsyg. Ja, og der er ikke blandt dit plingeling musik. Ved du hvad? Nu tager jeg kablet. Stop. Nej, Harald, stop nu lige. Har du måske overvejet, at det er bare fordi, du ikke har lyst til at banke ham, den mystiske mand med brillerne på? Lyst, Hans. Prøv at se på de briller. Selvfølgelig har jeg lyst. Jeg kan bare ikke. Det er jeg skabt til, Hans, ikke? Se de muller her. Jo, de er der da. Jeg mener bare, du kan da så mange andre ting også. Kan jeg det ikke? Det kan du da i hvert fald. Du kan da synge, ja, og du kan spille guitar, ja, og du... Ja. Og du kan sy. Harald er mega god til sy. Det er ham, der har syet den her trøje til mig. Den er jeg mega glad for. Det er en kofte med fransk snit, Hans. Det vidste jeg for eksempel ikke. sige. Men den er fed nok. Lidt varm i det her vejr. Men altså... Ja. Altså, hvis du vil have en med korte ærmer, så siger du bare til, så laver jeg det. Jeg vil gerne. Jeg gør det gerne for dig, Hans, hvis du har brug for en. Det eneste, jeg prøver på at sige, Harald, det er... Tror du ikke, det er værd at være på tide, at vi bare sejler hjem? Hjem? Ja. Til lejre? Hjem til lejre og sidder rundt om bålet og fortæller historier og synger sange og sådan nogle ting. Ved du hvad, Hans? Det er faktisk meget hyggeligt. Ja. Ved du hvad, når jeg tænker på lejre, så får jeg sådan ondt herinde. Ind i brystet? Ja, sådan her, tror du. Okay. Tror du, jeg er syg eller et eller andet? Men ved du hvad, jeg tror? Jeg tror måske, det er en følelse, du kan mærke, Harald. En følelse? Ja, det er en følelse. Jeg tror måske, jeg føler, at jeg savner mine børn lidt. Ja. Okay. Jeg savner også min kone. Ja. Det gør jeg også. I drink champagne with kings and queens. The politicians praise my name. For those were someone else's dreams, the pitfall of the man that I became. For years and years I've chased their cheers at a crazy speed of always needing more. But when I stop and see you here, I remember who all this was for. And from now on, these eyes will not be blinded by the lights. And from now on, what's wait until tomorrow starts tonight. And this is promising me start lying down and burning my heart. From now on, from now on, from now on, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again. I'll be beside her, yeah, I'll be beside her, yeah, again.
Sniffless